Glædelig jul! Så. Smells nice. Nå, vi skal også have cocktails. Hvad skal vi have, Toby? Det er juleaften. Og vi er jo klædt på til det. Så, hvad skal vi have at drikke? Noget super lækkert. Det er jo jul. Og easy. Og festligt. Let og festligt. Fordi hvis du har gæster, så nytter du ikke noget, at man står lang tid og skal stå og lave det. Og det er jo faktisk noget, man kan lave en stor portion af. Også, hvis du har lyst. Ikke? Yes. Så hvad hedder det, hvis du har for mange gæster, så kan du bare basically gange grundprocessen op med rigtig mange. Mm. Easy. Lige så mange gæster du får, og så er det til sidst er det bare at toppe op med bobler, når du gæsterne kommer, når du skal servere. Yes. Så det er faktisk en rigtig let drink at lave i forvejen, hvis du får gæster. Yep. Så lad os se, hvad gør vi? Nej, den tristbrønne kirreal, som egentlig børlekør, sprit, og så egentlig bare lade sig. Og det er boblende vand, boblevin. Men vi kører lidt med jam. Nu bruger vi hindbær. Marmelade. Vi kan bruge jordbær, et eller andet, whatever. Passionsfrugt. Passionsfrugt. Appelsin. Måske ikke appelsin. Du har det en breakfast martini. Yes, det fungerer. Det fungerer også. Ja, så men måske mere en rød frugt her til jul. Ja. Yeah. Så er det bare en rumbær, hindbær, jordbær. God barskej. Yes, god barske. That's it. Så citron. Det vil også tilsvarende en teski. Ja. Yeah. Ja, yeah, det er omkring. En teskis penge til en gang. Den skal have den jo aktiv. Det er jo igen op til dig selv, hvad du synes smager godt. Så er det citron. Den er bare en god centiliter. 1 cl. Eller en halv citron. Børge. Perfekt. Lækkert. Og så er der akvavit. Så er det akvavitten. Så jeg kører sikkert solstice. Det tænker jeg. Den er jo altid populær. Så jeg kører en 2CL. To stærke, ikke? Ja, to stærke. Det er min træning i kjøring med andre. Det er smukt. Eller du kan have med andre. Igen op til en selv jo. Hvad man har lyst til. I mean, that's it. Så er det bare shake. Top shake it. Kan du lige shake den? Nej, jeg skal bare have den i den shine. En ski? Nåh, f*** it. Du tager bare MF. Det er fint. Det er juleaften. Vi kommer hinanden ved. Don't think about it. Præcis. Bare... No stress. Ingen stress. Ingen kvaler. Bare... You shake. Skal vi lige have en at tage dem her. Lige fordi det er jul. Åh, oh, yeah. Der røg ned i marmeladen. Så skal vi have lidt med sødme igen, så læg bare lidt sukker. Hvis der er med sødret, så læg bare lidt citron. Vi vil gerne starte med noget frisk. Det er en god startercocktail. Ja, eller er det også eftermiddagen? Og så topper vi bare op med bobler. Cirka hvor meget? Ja, der. Sådan der. Det er perfekt. Det er helt. Det ser smukt ud. Det er der en festlig juledrink. Og altså, det er jo igen bare noget, man kan bruge med det, man har derhjemme. Yep. Skal vi prøve den? Ja, den er god. Bær, cava, prosecco, champagne, cremant, aquavit. Igen, hvad mere har du brug for? Og lidt syre til lige at give en balance. Igen, put lidt sirup til den, hvis man har fået lidt sødere. Put lidt mere citron, hvis du vil have den lidt mere syrlig. Super nice her til julen. Juleaften, festlig og festlig at servere. Synes du ikke, Tobi? Så er der ikke andet at sige end... glædelig jul. Glædelig jul. God jul. Og tak for denne gang. Tak fordi I så med. Vores 24 cocktails til jul. Tobi ser i hvert fald ud til, at han nyder. Jule, vores Christmas Royale, som vi kalder den. Og så bare husk, som altid,
at like vores video, gå ind og hvad hedder det, følg vores kanal og følg os på Instagram og Facebook og køb produkterne sådan så på sixnordics.com eller ude hos forhandlerne. Yes. Er det ikke rigtigt? Ja. Det er helt korrekt. Så. Det er perfekt. Så siger vi tak. Godt nytår. God jul. Glædelig jul. Det er det. Tak for det. Ha' det godt. Hej hej. Jeg skal ikke drikke den hele.